Ja, så er vi kommet til London. Der er jo folkeafstemning om EU-medlemskabet den 23. juni. Briterne skal stemme, om de vil, at Storbritannien skal forblive i EU, eller om de skal træde ud af EU. Og Storbritannien kom jo med i EU på samme tidspunkt som Danmark, 1. januar 1973. Vi er herovre for at mødes med lidt forskellige britiske politikere og venner af folkebevægelsen. Og vi snakker om alternativer til EU, og hvorfor det er en dårlig idé at fortsætte at være medlemmer af EU. Og så er det jo spændende for os at være her og ligesom fornemme den stemning, der er nu her. Ikke? Altså nu står vi her på Tower Bridge, og det er en dejlig forsommerdag. Jeg har selvfølgelig også mange turister, men ingen kan vel være i tvivl om, at det er en by med et utroligt liv og en utrolig betydning, og der sker så meget. Og så er det jo sjovt at stå her og se det liv, der er, og tænke på, at de får også at vide, ligesom vi selv har fået ved alle vores folkeafstemninger. Hvis I stemmer nej til EU, så er vi stort set en hver form for forretning, en hver form for liv i gaderne, så vil det være slut. Ikke? Altså, så er der ingen, der gider lege med dem herovre. Jeg tror, der er rigtig mange, der gider lege med folk, der bor her i London og i hele England. Også selvom de forhåbentlig stemmer nej. Og vi ved i hvert fald, meningsmålingerne, de er i øjeblikket delte, så det ser ud til, at befolkningen er delt lige på midten. Derfor bliver den sidste tid i kampagnen helt afgørende for, hvordan det går i den her folkeafstemning. Og vi vil være med til at prøve at give dem danske argumenter og fortælle, hvad vi har oplevet i Danmark igennem årene. Så, og vi har jo et tæt samarbejde med britiske modstandere i hele det politiske spektrum i virkeligheden, som arbejder for demokrati og på et tolerant grundlag. Og derfor er det, altså, man føler jo virkelig, at vi i folkebevægelsen kan gøre noget for os at hjælpe vores venner på nej-siden over, netop fordi nej-siden er så bred politisk. Det er jo stort set alle de politiske partier herovre, der er delt mere eller mindre midt over. Altså, der er politikere og mange modstandere. Så der er modstandere i de konservative, der er modstandere i Labour, der er modstandere i de grønne. Og der er også tilhængere i alle de partier. Ikke? Så derfor er folkebevægelsen jo en virkelig naturlig samarbejdspartner for alle folk på nej-siden, uanset hvor på nej-siden de kommer fra. Og efter en britisk udmeldelse, så er jo målet for os, at vi skal have en folkeafstemning i Danmark. Og vi er jo i gang nu med at samle underskrifter. Og det må være vores hovedmål, at efter en britisk frigørelse fra EU, så skal vi gøre alt, vi kan for at få en dansk folkeafstemning. Vi kom med sammen med briterne, og vi bør forlade EU sammen med briterne.